Er du klar til at gå hen og tage brevet på pakkekalenderen? Okay. Ja. Så siger vi glædelig 23. december. I morgen der har vi denne her. Den der, ja. Du har sådan en tråd efter dig. Du skal passe på, at du ikke falder i, ikke også? Noget garn. Jeg tror, det sidder om benet på dig. Så må jeg pakke op. Ja, så må du pakke op. Ja. Nej. Ja. Mm. Så kan du samle denne der, og så kan jeg samle denne her. Vil vi ikke gøre det sådan? Mm. Jeg skal jo have denne her. Det var da hyggeligt lige med sådan en gave her, hva'? Og så på lille juleaftens dag. Jeg tror du så ikke, det er en pakke til musen og en til bjørnen, eller den der bamse? Ja? Bare til bjørn. Og så er der en til hver af de to. Bare til bjørn. Ja, det tror jeg. Bare til bjørn. Bare til bjørn. Den korte er det bare til bjørn. Og den der til mus. Skal den være til musen? Ja. Mm. Fordi musen elsker lyserød og den elsker grøn. Så ser vi det her. Så tager jeg den røde, eller hvad hedder den lille sløjfe på her. Tager vi lige den hurtige løsning med noget superlim. Mm. Ej, hvorfor tager du superlim? Det er fordi det tager lidt længere tid lige at varme det der, hvad hedder det, limpistol op. Limen med limpistol. Den her, det er bare lige det samme. Sådan. Mm. Så? Fik du stille uret nu? Ja. Mm. Ikke? Ja. Nej, der står godt nok, der står klokken 7. Så vi fik lavet denne her lille fine gave. Og Det må den ikke have den. ja. Skal vi ikke have Jo, bagefter. Men nu skal vi jo lige have læst brevet. Og du har da også glemt at kigge, om der er mere i juletøjen. den? Har du ikke det? Den hænger lige her. Ja. Den var lige her. Jeg vidste bare, det var ikke det. Gjorde du? Og der er noget inde i det? Uha. Julekinder. Ja, og chokoladesukker. Hvad kakao? Mælkesukker, det er det, du plejer at kalde det. Mm. Kan du lige tage klistermærket af den her så? Den kan vi spise bagefter. Mm. Så må jeg tage det med. Kan du huske, hvad der skete i brevet i går? Mm. Ja, hvad var det så, der skete? Julius, han vil tage sin egen bil.
Ja, det vil han. Han vil gerne have sin lange ben igen. Og hvordan får Julius sin lange ben igen? Hvis den tager op. Ja, så skal han bruge ramsen, ikke? Ja, må jeg åbne den her? Ja, det må du gerne. Og hvor er ramsen henne? Den var Julius julebag. Var det ikke den, vi havde her? Jo. Ja, Den er forsvundet. den havde Kalle jo i hans lomme. Og så havde han tabt den her, ikke også? I Vejle. Jeg åbner det. Så var det jo, at Kalle han skulle med Julius på kanetur. Så de fløj til Vejle for at lede efter sadlen. Her, mor. Det er Ja, eller siden. Tak. Så nu må vi se, om de finder den ramse her i Vejle. Vi ved jo godt, hvor den er, ikke også? Vi havde lagt den frem. Og da jeg vågnede her til morgen, så var den ikke længere på bordet, hvor jeg havde lagt den i går aftes. Så vi må se, om de har været hen og hentet den så. Ja. Tror du det? Ja. Kære Isabella, jeg synes ikke, jeg kan finde noget, siger Kalle trist, mens han kigger lidt hist og pist. Nej, men hvis det er her, du har tabt ramsen, så må den jo være her, siger jeg, mens jeg lister omkring. Her har vi nummer 14. Skal jeg ikke klare den, siger Kalle, mens han trasker afsted. Mens Kalle er væk, kigger jeg mig lidt omkring. Måske juleramsen ligger og blæser rundt et sted udenfor. Pludselig kan jeg høre hurtige skridt. Jeg har den, siger Kalle, mens han vifter med juleramsen. Jamen det er da fantastisk. Hvor fandt du den? Spørger jeg Kalle. Jamen det må være Isabella, som har fundet den, for den lå derinde i nummer 14. Det gjorde den nemlig, ikke? Vil du åbne den? Ja, det er rigtigt. Jeg havde lagt den lige her på bordet. Og så fandt Kalle den. Ja. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Lige præcis der. Så Kalle han fandt den. Ikke? Jeg læser det lige igen. Ja. For den lå derinde i nummer 14, siger Kalle, mens han peger. Du er simpelthen fantastisk, Isabella. Tusind mere tak for hjælpen. Bedst som vi troede, at julen var aflyst, så skete det. Vi fandt juleramsen, og nu kan det ellers nok være, at Kalle og jeg får fart på. Nu er vi ved bryggen, og kanen er klar til at lette. Carla står klar med kopkagerne, og vi har juleramsen med hjem til værkstedet. Det er jo juleaften i morgen, og heldigvis fik vi reddet julen. Simpelthen fantastisk. Isabella, jeg håber, at I er lidt mere klar i jeres familie. Sådan en kaotisk december måned er næsten ikke til at holde ud. Kan du hjælpe mig? Mange kærlige hilsner fra Julius julemand. Jeg vil gerne hjælpe dig, ja. Men er du klar til lige at sige farvel? Uden hus. Ja, uden hus. Kan I have det godt, og vi ses i morgen. Hej hej. Skal de have gaver nu så? Ej, det er først til i morgen, ikke? Er det ikke det? Vi skal pakke dem op i morgen. Mhm. Der er en til musen, og en til bamsen. Ja. Og vi har fået hængt billedet op også. De ser lige fjernsyn. Da. Det skal nok blive en god jul, hva'? Nu kan de få gaver også.